Jeg tror, det er nemt at se målet nu, hvor man kan gøre forskel. I det gode ved datavidenskab, det er også, at det er en meget åben uddannelse. Du lukker ikke ned for de muligheder fremadrettet. Så det er fordi, hvis du interesserer dig for sådan sundhedssektoren, så kan du gå den vej. Det synes jeg er super spændende, for der kan man jo virkelig sådan mærke og føle på, at man gør en forskel i verden. Datavidenskab arbejder meget på det her samspil mellem data og verden, og hvordan man bruger selve data i verden. Vi indsamler altså massevis af data hele tiden. Problemet er bare lidt, at folk sidder på den her guldgruppe, og de ved ikke, hvad de skal gøre ved den. Vi lærer at gøre alt med data, og der følger så også et ansvar med, at vi så også bliver introduceret til gennem et fag, vi har i år. Du skal ikke kun forstå data, du skal også forstå verden. Og der får du virkelig din viden sat på prøve, når du går ud og snakker med folk. På sidste semester der lavede jeg et projekt omkring selvkørende biler, hvor vi skulle prøve at kigge på personen, der kører bilen, og se, om de er opmærksomme på vejen, så man kunne give sådan en eller anden form for alert, hvis personen sidder og falder i søvn. Det viser os bare, at datavidenskab er en meget sådan problemløsningsorienteret uddannelse, som ikke er så stringent i forhold til at skulle kunne huske og udenadslære og sådan noget. Du skal bare hele tiden kunne løse problemstillingerne, du har ved hjælp af data. Så underviserne er virkelig gode. Ja, altså, de er jo altså, sindssygt dygtige, og de forsker jo i alt muligt helt vildt fede, seje ting. Man føler virkelig, at man bliver undervist af the top. De er jo så dygtige, at de kunne have fået en høj stilling i en stor virksomhed. Men de har valgt at forske i stedet for, fordi de ligesom elsker det. Også fordi det er sådan en ny uddannelse, som det er, så er folk også ivrige efter at møde os og lære os specielle ting. Vi skal lære de ting, som er nye, som er efterspurgt ude på arbejdsmarkedet. Og man kan mærke, der er den her connection med. De ved godt, hvordan tingene rykker sig lige nu. Jeg gad også godt have de professioner, jeg lærer, de kvaliteter, jeg får af nogen, som arbejdsmarkedet rigtig gerne vil erhverve sig, når jeg kommer ud på den anden side. Og det er ligesom derfor, jeg valgte datavidenskab. Jeg tror, fælles for os alle sammen er, at man bare gerne vil gøre noget, man føler giver mening, og som gør en eller anden forskel.